En lille kiste og en til og 2 guldbar. Så den her fik vi et eller andet. Det finder vi ud af, når vi har gjort det rent til allersidst. Så nu skal vi åbne 2 af dem her. Man kan få et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er der obsidian og guld og en regnbuesten. Kig lige. Det er en penne et eller andet. Det finder vi ud af snart. Ja. Det var alt det her, vi fik. Vi fik et stykke rainbow stone. Den anden sjældneste. Det er ret vildt. Vi fik en eller anden purple stone, tror jeg, hvis det var. Prøv at se. Det er lidt lilla i det. Så her har vi så Yellowstone. Det var nok en af de nemmeste eller sværeste, jeg ved det ikke. Og så har vi fået Og så har vi fået, hvad hedder det nu? En obsidian. Den er jeg ret glad for. Så tak fordi I har set med. Vi ses i næste video. Hej.